Ebony. Hej. Kan du sige noget? Hvad vil du gerne sige? Hvad vil du gerne sige? Vil du sige hej? Ja, du har så meget at sige. Du har rigtig meget at sige, ikke? Vil du sige hej til Kralnysja? Hvad siger du? Hvad siger du? Skal vi vise din numse til Kralnysja igen? Ebenys numse. Hun lufter den. Ebony lufter sin numse. Hvorfor ser du så sur ud? Ja, det er bedre. Det er bedre, når du smiler. Ja, det er rigtigt. Det er rigtigt. Du skal bare smile, skat. Ja, siger du også hej til Sebastian? Hej, Sebastian. Tuna. Skal du sige hej hej?